Og hvordan synes du, opstarten er gået? Det har været en god opstart efter et hårdt og godt opstartsprogram. Der har været en masse intensitet både til træning, og så har vi haft et par rigtig gode træningskampe. Mm. Hvis vi så kigger hen på kampen i morgen, hvad er så dine tanker? Jamen, jeg tænker, det bliver en rigtig hård kamp, både fysisk og mentalt. Og viljen kommer til at spille en rigtig vigtig rolle. Og ellers så, ja, så glæder vi os bare rigtig meget.